Hej Inger. Og jeg vil lige starte ud med at sige, du ser da utrolig flot ud i dag. Ikke for at ændre min karakter eller noget som helst. Men nej, jeg skal bevise A, og jeg skal bevise B her nu. Og ja, det er så formen for. Og ja, jeg skal så bevise sætninger for at finde formlen. Og ja, og ja, Y1 og Y2, det kommer jo så fra, og ja, X1 og X2, det kommer så fra grafen her. Det er meget, meget grim. Og det er så, det skal så repræsentere en lineær graf. Og så har vi to punkter. Og så vil for eksempel X1 og Y1 være her, og X2 og Y2 være der. Bare som eksempel, så jeg kan fortælle, hvor jeg har tallene fra. Men ja, så form for lineær sammenhæng, det er jo Y er lige med hvad er det igen? A gange X gange X plus B. Ja, og det er formlen for lineær sammenhæng, og det kan man jo så bruge med Y1 og Y1 og X1 og X2 og Y2 kan man jo bruge det med. Så det er jo meget smart. Så skal man markere igen og slet sådan der. Og så vil jeg starte med bevis for A. Og der starter man heldigvis tilfældigvis og sjovt nok ud med Y2. Og jeg skriver meget stort. Minus Y. Og det er så lige med A gange X2 plus B. Fordi det er jo form for Y2, som vi har skrevet ind her. Og så er det jo minus, som med form for Y1. Og den sætter vi i parentes for det er hele formen, så det er gange X1 plus B. Ja, det er meget grimt. Men ja. Og vi prøver så ja, så gør A alene, eller hvad man siger. Ja, det har jeg lige glemt, hvad hedder nu. Isolere hedder det, ja. Isolere A, så gør A alene. Så vi går ned, og så siger vi Y2 minus Y1 igen, lige med A gange X2 plus B minus ikke parentes. Det er nemlig lige præcis ikke parentes, fordi at vi prøver det at hæve minusparentesen og man kan det her sletter. Og vi prøver at hæve minusparentesen ved at ændre fortegnene for alt hvad der er inde i parentesen. Så vi siger A minus A gange X 1 minus B. Ja. Og så ja. Og det er lige med 2 minus Y1 lige med A gange X2. Men så har vi minus B her og plus B, så de ophæver sådan set hinanden, så vi kan sætte streg over her. Så det er jo bare minus A gange X1. Så det er jo rigtig fint. Og så ser vi igen sådan her. Og så Y2 minus Y1
Og ja, så er jo en fælles faktor, og derfor så kan vi lave en fælles parentes med x2 og y1. Så vi siger lige med hvad siger vi, a parentes x2 minus x1 parentes slut. Og så for at isolere helt a, så kan vi dividere med den her parentes. Så vi siger igen sådan her. Så noget grimt ud. y2 minus y1. Og så kommer det her. x2 minus x1. Og det giver så a. Og så har vi ja, bevist a. Eller formen for a. Og ja. Så det er jo meget fint. Og så skal jeg prøve at se om jeg kan finde ud af at slette det hele igen. Hvordan var det, jeg gør her sådan her. Fordi at nu vil jeg bevise b. Og det kan man nemlig gøre nemt, når man har fundet a. Så jeg sletter lige over det her. Sådan der. Okay. Og så har vi b. På den anden side med papir. Og den er jo meget hurtig og nem. Fordi at det er bare y1, som er lige ved a gange x1. Og ja, der tager vi igen ja, form for y1. Så x1 plus b. Og så minuser vi faktisk, eller jo, vi minuser bare med a gange x1, for at få den med om på den anden side her. Tror jeg. Ja. Jo. Ja, vi trækker i hvert fald fra. Så det siger y1 minus a. Ja, det er rigtigt så. Gange x1 lige med b. Og så har vi allerede isoleret den. Så det var faktisk rigtig nemt. Så ja, det var så det for lineær sammenhæng.